jeg var nygift, der havde vi næsten ingen penge at gøre med. Men alligevel bød vi alle velkomne. På en måned havde vi 28 personer til at spise middagsmad. Men den måned, der havde jeg 800 kroner tilbage. Det er tilbage i 76. Og så flyttede vi til Randers, og der kom mange fra frikirken og hilste på, og jeg serverede kaffe hver eneste gang, der kom nogen. Men næste gang, jeg tog kaffebøtten, så var der lige så meget i igen. Gud blev ved at fylde den op, så jeg kunne give kaffe og sige velkommen i vores hjem hver gang.